på min venstre vinge har jeg Søren Mars, jeg er formand for Dansk Svæveflyverunion i Danmark. Og vi vil lige kigge over til det her arrangement. Så vi hurtigt indflyvning. Der vil være, som sagt, en tale. Og så er det ellers bare om at tage sig for af tingene, læse lidt om programmet og kigge på de smukke svæveflyver, der er derude. Og så vil der være en officiel underskrift på den samarbejdssamtale. Yes. Men hvis jeg lægger ud, Det gør du. så kan du komme efter mig. Så først og fremmest, kære alle, DSVU, Dansk Metal, DIF, kære elever, kære undervisere. Tak fordi I er her i dag. I dag markerer vi noget nyt. Vi markerer et samarbejde, men også en retning. Det er sådan, at luftfarten i dag mangler folk. Ikke lidt. Ikke på sigt. Der var lidt kulde, ja. Men massivt. Boeing-fabrikkerne, som vi alle sammen kender, estimerer, at verden får brug for omkring 690.000 nye flyteknikere frem mod 2042. Og Airbus peger på et tilsvarende behov. Over 500.000 teknikere globalt de næste 20 år. Det er ikke småjusteringer, det er strukturelt. Hvis vi zoomer ind på Europa og Danmark, er billedet det samme. En stor del af den nuværende teknikerbestand nærmer sig pensionsalderen. Ingen nævnt, ingen glemt, men det kommer. Og hvis ikke vi gør noget, kommer der ikke nogen, der gør det for os. Det er ikke nogen hemmelighed, at Tech Aviation har brug for at tiltrække nye unge talenter til vores uddannelse. Og ikke bare nogen, men de rigtige. Unge med en teknisk nysgerrighed, med en disciplin, med en forståelse for sikkerhed og respekt for procedurer. Og hvor finder man dem hen? Jo, et godt bud er i Dansk Svæveflyverunion. Svæveflyvning er ikke bare en hobby, det er en idræt, og i mine ydmyge øjne en ret sund og fornuftig sport. Man lærer om holdning, om ansvar, om sikkerhed i praksis, om kammeratskab og tillid. Og hvis der er noget, der er centralt i flyvedligeholdelse, så er det netop det. Det er ikke bare teknisk kunde, det er karakter. DSVU har også et rekrutteringsbehov. Klubberne rundt om i Danmark har brug for unge, for engagement og for liv. Vi skal på Tech fremadrettet promovere DSVU som et lokalt fritidstilbud, der giver mening og samtidig styrker forståelsen for det at være i aviation. Da vi talte om det her samarbejde for snart et år siden, var jeg faktisk ikke klar over, hvor mange af vores elever, der allerede var affilieret med DSVU. Men det fandt jeg hurtigt ud af, og det har gjort mig rigtig, rigtig glad. Det betyder, at vi allerede kan gå i gang med nogle af de her ting her, som vi havde ønsket, at vi kunne. For potentialet er der allerede, og synergien fandtes. Vi sætter ikke blot struktur på noget, der allerede spirer. Vi har i fællesskab udviklet et identitetsmærke, som skal være symbolet på vores samarbejde, og at man står med den ene fod i fritidsluftfarten, og den anden i den professionelle luftfartsvedligeholdelsesverden. Og det glæder jeg mig til at gå videre med. Afslutningsvis skal jeg huske at sige, at tak for deltagelse af Metal Luftfart for at bringe det her ind i vores organisation, Henrik. Det var rigtig fint. Og tak for at sponsorere de fine jakker, som vi ser på omkring, der symboliserer vores samarbejde. Tak til Dansk Idrætsforbund for opbakningen, og ikke mindst tak til Dansk Svæveflyverunion for at tænke nyt sammen med os. Nu begynder samarbejdet. Det her det er bare et kick-off, så det er i klubberne, det er i hangaren, det er klasselokalet, at samarbejdet skal leve. Jeg glæder mig utrolig meget til det videre forløb. Tusind mange gange tak. Tusind tak, Annie. Kære alle, kære Tech, kære Dansk Metal, kære DIF og elever og undervisere.
For os i Dansk Surfunion er dette samarbejde, som der giver utrolig god mening. I vores surfklubber rundt omkring i landet møder vi unge mennesker, der er drevet af nysgerrighed. De vil forstå flyvning, men de vil også forstå teknikken, og de vil være en del af noget, der flyver. Men svæveflyvning er mere en fascination. Som du også sagde, Janne, det er ansvar. Det er sikkerhed. Det er disciplin. I klubberne, der lærer man meget hurtigt, at luftfart ikke er noget, man gør alene. Det er noget, man gør sammen. Man hjælper hinanden i hangaren. Jeg ser, at jeg kan lige bringe mig grækeblæder rundt der. Man klargør flyene sammen. Man lærer at stole på hinanden. Det er værdier, der ligger meget tæt på dem, som man også finder i den professionelle luftfart. Derfor er vi også glade for, at dette samarbejde skaber en tydelig vej videre. For nogle af de unge mennesker, der starter med fascination i en surfklub, kan næste skridt være at starte her hos jer, hos TEC. Og omvendt, så åbner vi døren for et stærkt fællesskab, hvor de elever, de af jer, der har lyst til det, kan komme ind og se, hvad svæveflyvning er. I har allerede luftfarten som karriere, men kan komme tættere på det og selv måske at være oppe og flyve og være pilot. Surfklubber finder I overalt i Danmark, over hele landet, og det er fyldt med mennesker, der brænder for flyvning, og som meget, meget gerne vil dele den passion med jer. Jeg vil gerne sige tak til TEC for med det samme at se perspektivet. Det gik hurtigt, og en første kontakt til, yes, det gør vi sammen det her. Og tusind tak til Dansk Metal for opbakningen og meget, meget fine trøjer. Det er også en del af image, det er meget, meget vigtigt. Og selvfølgelig også tak til DIF for at støtte arbejdet med både deres sekretariat og i det hele taget også stå bag det, så vi også har noget økonomi i det. Det er rigtig dejligt. Nu begynder det rigtige arbejde i klubberne, i hangarerne, som du også siger, og her på skolen. Jeg glæder mig til at se, hvor mange af de fremtidige flymekanikere, der får deres første ekstra inspiration gennem svæveflyvningen, fordi det er altså noget, som der er en livslang passion. Både det at skrue på den, men altså også det at flyve derop sammen med andre svæveflyvere. Det er fantastisk. Og vi har planlagt, lige bare for at kigge de næste måneder frem, der bliver et arrangement her på Sjælland, hvor de får mulighed for at komme ud og flyve. Så I kan skrive jer op til en prøvetur. Der ligger nogle lister derhenne. Og for de af jer, som der måtte have mere lyst til, hvis det er, at man vil gerne flyve, når man er over at besøge noget familie, hvis man har det over Jylland, så er der altså også et arrangement over på den anden side af Storebælt. Så vi glæder os til at se jer, og tusind tak for at få startet samarbejdet op. Jeg tror, det bliver rigtig spændende de næste år. Tak. Så skal vi til det officielle. Ja. Hvem skal starte? Jeg synes, du skal starte. Du fraskriver dig. Jeg fraskriver mig her med ansvaret. Værsgo.